Det er i dag stor bededag, og det er det selvfølgelig ikke for jer. I ser med en gang i januar forhåbentlig, så her er en hilsen fra fortiden. Vi er ude og sejle. Det var sådan set mening, at vi ville have været en tur. Planen var, at her i den her miniferie, der ville vi have været til Sverige. Men Sverige er lukket endnu. Eller det er den ikke. Man kan godt tage til Sverige, men så skal du i 10 dage i isolation bagefter. Så havde vi tænkt os at tage en tur til Præstø. Men problemet er, at den her forår, hvis I kan huske det, så er foråret absurd koldt. Og vi har ikke nogen varme ombord. Det betyder, at vi simpelthen vil dø af kulde om natten. Den er nede på omkring frysepunkt om natten. Og vi har kun en varmeblæser, og det kan den simpelthen ikke varme op. Så det bliver bare til nogle små dagture, for dagtemperaturen den er til at holde til. Det hele handler om at komme afsted. Eventyret venter jo lige på den anden side af havnemolen. I løbet af vinteren har vi selvfølgelig haft nogle projekter. Og det har været små projekter, hvor vi har fornyet nogle ting. Det gør vi hver år. En af tingene, vi har fået, det er, at vi har alle sammen fået nye redningsveste. Vi har i mange år sejlet rundt med svømmeveste og har egentlig sværget til det. Men nu prøver vi simpelthen af de her, rigtige og puslige redningsveste. Det kræver selvfølgelig noget vedligehold, men det har vi sådan set også alle sammen været i gang med. Derudover, jamen, så har vi fået nogle nye ting på båden. Og det har været små ting. Nu bliver jeg helt sort i hovedet, kan jeg se. Jeg går lige herud. En af de ting, som vi har fået hen over vinteren, det er nyt tovværk. Vi har skiftet et fald ud og skøderne. Og det er simpelthen de tovværk, som var slidte, har vi skiftet ud. De andre, som der ikke er særlig meget slid på, dem beholder vi. Og vi har skiftet til sådan noget Gleistein, tror jeg det hedder. Et ret godt kvalitetsreb. Det var en forholdsvis nem udskiftning, men lidt luksus. Vi havde jo problemer med vandet sidste år, vores ferskvand, at det simpelthen begyndte at smage af rådne æg. Og det gik så ud over Klaas, der måtte tage et dejligt mundfuld af det. Så vi har fået renset tanken igennem, og så har vi sat et filter på. Sådan et inline filter. Det var det eneste, der var rigtig meget plads til, fordi der er ikke ret meget plads i den her båd til at lægge sådan et filter. Så, og vi har testet vandet, og det smager rigtig, rigtig lækkert. Altså, det smager af vand. Den sidste ting, vi investerede i, det var noget, vi gjorde lidt af nød, og det er, man kan sige, det er en ekstra gast, vi har investeret i. Jeg var lidt uheldig i starten af året, og væltede på cykel, og så rev jeg simpelthen min skulder af led. Og det har gjort, at den er blevet sådan lidt dum, som jeg er i gang med at genoptræne. Jeg kunne allerede relativt hurtigt ind i det her forløb se, at det kommer til at hæmme mig i forhold til, når jeg skal bruge nogle muskler på båden, ikke? Så derfor, så investerede vi i en ny gast, og I må sige hej til vores e-venture, som simpelthen, simpelthen, det er en elektrisk spilhåndtag. Og den kan bare knokle igennem. Det her, det er en enorm dyr investering. Men alternativet var, at jeg skulle belaste mine skuldre, eller lade være med at sejle, og det er ikke noget alternativ for os. Så det er noget med at prioritere, og vi prioriterer for den her. Og vi er rigtig, rigtig glade for den. Den har gjort, at det har været væsentligt lettere at komme op i masten. Fordi at, nu kan Klaas faktisk hejse mig op i masten. Simpelthen bare fordi den her, den kører igen. Man kan få alle mulige andre spilhåndtag. Elektriske spilhåndtag, man kan få alle mulige andre anordninger. Den her, den er beregnet til det. Og den virker virkelig godt.
Det skal selvfølgelig lige siges, at jeg er ikke sponsoreret på nogen måder af eWincher, eller nogen forretninger. Jeg har selv betalt for den her, og jeg synes bare, at det er et godt produkt. Når vi sejler, så har vi jo som regel et eller andet mål, vi gerne vil nå. Og når jeg sådan tænker over det, så ofte så er det ligesom om, at det hele det gælder om at komme hurtigst muligt frem til det her mål. Og det kan også være rart, fordi vi synes jo faktisk nogle gange, at det er lækkert, ikke? Måske vi glemmer indimellem at nyde rejsen. Og bare nyde af det at være på vandet. Altså i dag, lige nu, jeg tror vi sejler en halv knop. Men det er virkelig rart at være herude. Så det skal man også lige huske at nyde. At bare nyde det at være på vandet. Når man er ude på vandet, og når vi er afsted, det er jo ligesom der. Det er jo det, vi bruger til at lade op på de her mentale batterier. Vi har snakket om det før, og det siger alle sejlere, ikke? Det gælder jo om det der med at komme herud, og så få en masse strøm på de der mentale batterier. Og det får vi. Hvis vi sad derhjemme, så er sandsynligheden for, det der vil ske, det vil være, at vi højst sandsynligt sidde i hver vores rum, med hver vores skærm, og egentlig ikke have meget med hinanden at gøre. Det kan være, at vi vil køre på en eller anden tur, men det vil så også være det. Herude, der er vi ligesom tvunget til at være sammen. Og så er det ligesom herude, at man kan rigtig få snakket. Og i bund og grund bare slappe af og nyde hinanden som familie. Det er det, båden kan for os. Og så har vi jo en søn, der elsker at sejle, som slet ikke kan få nok af det. Og hele tiden spørger, kan vi ikke komme afsted? Kan vi ikke komme afsted? Og så må vi jo sige til ham en gang imellem, nej, Klaas, i dag kan vi ikke tage afsted. Ja. Jeg skulle lige se, hvor lang tid jeg kunne holde den. Nå, faktisk, må du lige stoppe med at optage. Ja. Nu er der i hvert fald ikke mere vind at gøre godt med, så hvis vi skal nå i havn, inden det bliver frokost, så bjerger vi nok lige sejlet nu, og så tager vi den lige på motor ind. Så vi skal tage nogle sejl ned. Jeg går på fordækket. Vi har en fast tradition, når vi sejler til Mosede Havn, og det er lige meget om det regner eller hvad det gør. Så skal vi en gåtur hen til Mosede Fort. Så Klaas skal ikke rigtig med, og ja. Så nu sidder vi nede, for en gang skyld nede på promenaden, og sidder og nyder, hvor dejligt forårsvejr det er. Og så skal vi nok en smuttur, hvor vi går rundt på fortet. Jeg har et enkelt spørgsmål. Hvor gammel er det nu, du er her, Andersen? 45. Okay, jeg skal bare være sikker. Kan man gøre, når jeg elsker dig?
Mosede Havn er en hyggelig lille havn i Køge Bugt. Der er flere gode restauranter ved havnen, og 100 meter fra havnen kan man få kæmpe store milkshakes. Hos os går der selvfølgelig konkurrence i det. Hvem bliver først færdig? Lige på vej ud af Mosede Havn, der møder vi 2 andre lystsejlere, som lige præger os an og siger, at de ser vores videoer, og at de synes, det er godt, og at vi bare skal fortsætte. Så det giver sådan et skulderklap til at fortsætte. Det her, det er jo vores lille hyggeprojekt. Vi gør det, fordi vi synes, det er sjovt. Hvis man ikke synes, det var sjovt, så skulle man ikke lægge så meget arbejde i det. Men det er klart, at når man lige får den der... Det der fedt, det der, når man lige møder nogen, som rent faktisk har set det, vi har lavet, det giver simpelthen et kæmpe boost. Plus at det... Ja, det er sgu hyggeligt. Jeg kan godt lide det. Jeg synes, det er sjovt. I år har vi jo købt de her redningsveste, oppustelige redningsveste. Og jeg er altid forsvoret, så nogen vil jeg aldrig have. Og det skyldes faktisk, at da jeg var ung, der var der en i sejlklubben, der var ved at drukne med sådan en her. Det er selvfølgelig rigtig, rigtig mange år siden, og kvaliteten er steget. Men den sidder sådan lidt i baggrunden, ikke? Det der med, at han faldt i vandet, ikke? Og den pustede sig ikke op, og han havde faktisk... Ja, han var i hvert fald tæt på at gå til. Derudover havde jeg i søværnet, da jeg var der havde vi også selvfølgelig sådan nogle fine, oppustelige veste. Og jeg har også oplevet at hoppe i vandet med sådan en, uden den overhovedet pustede sig selv op. Og det var ikke fordi, de ikke var vedligeholdte, de var ganske fine. Men altså bare nogle gange, så tager det bare lang tid for sådan en tablet at opløse. Det er så sagt, nu prøver vi med de her, oppustelige veste, og det gør vi simpelthen fordi, at vi får lidt mere komfort og lidt mere bevægelsesfrihed. Vi tager vores forholdsregler ved at være ekstra omhyggelige med at få dem kontrolleret. Vi har valgt de her fra Spinlock, som opløser, eller den selv oppustelige mekanisme. Det er ikke en tablet, der skal opløses. Det er faktisk tryk, der gør, at altså hvis den kommer langt nok ned under vand, jamen så puster den sig selv op. Det skal også hindre det der med, at den puster sig selv op ved, at det bliver for fugtigt. Så nu ser vi indtil videre, altså god bevægelsesfrihed, og svømmevestene, dem har vi stadigvæk med ombord. Altså fordelen ved de her små korte ture, det er jo, at når vi kommer hjem, så skal vi vaske op, og så er vi faktisk færdige og stiger afsted med os. I næste afsnit er på tur med Klan. Det er stadigvæk små ture, hvor vi genbesøger kendte destinationer, og så får vi også en forskrækkelse. Og så tænker jeg, nu mister vi dronen. Der ryger de der 8.500 ned i vandet nu. Og det hele det er tiltet, kan jeg se.